når man skal udskifte låsen her i serviceklappen, så er der en skrue om bagpå. Og det er den, der sidder der. Og den skal skrues af først. Så er låsen af. Så når man har fået låsen ud, så skal vi lige have den sorte kappe af. Og først låser den op, så hopper den ud. Tager med en skruetrækker og lige trykker ned. Og den pæl, når du får den af, både i den ene og den anden side, den man trykker ind på her, det er meget vigtigt at passe på, at den ikke falder af. Så lister man simpelthen lige dækslet af, og det er de der pæle, som man kan se der ikke skal ryge ud. Så kontrollerer man lige, om der er alt for meget fedt på. Det der nogle gange er, det er, hvis simpelthen der ligger et stort lag fedt på den, så kan den ikke fungere. Så lige prøve at tørre den af, og prøve at låse og åbne igen, om det fungerer bedre. En mulighed også kan være, det er, at den simpelthen ikke kan gå i bund. Altså når du trykker den på, at den ikke, den bliver ved med at hoppe op, så er det fordi, at hullet, som er her, at det simpelthen er for lille. Og det kan man lige med en lille fil slibe det i bundkanten og få lavet den lidt større. Så kan man sætte den på igen. Hvis problemet så stadigvæk bliver ved med at være der, kan vi lige sætte den på her. Hvis problemet stadigvæk er der, og man synes, at den ikke låser ordentligt, når vi klemmer ned, nu kommer den helt i bund. Nu prøver jeg lige at klemme den helt ned i bund der. Sådan. Så er den i bund der. Hvis problemet stadigvæk er der, selvom den er ligesom den er her, så kan man tage en varmepistol, sådan, og så varmer man simpelthen lige ned, lige foran den her hvide eller metaldel, og så klemmer den lidt ind med en skruetrækker. Så er det simpelthen fordi den ikke klemmer hårdt lige der, hvor tappen den skal holde fast. Hvis man prøver de 3 ting, så med sikkerhed, så skal det nok komme til at virke, men det er en af de 3 ting, der kan være galt med den.